Goddag og velkommen til Nyhederne Helt Præcis. Goddag og velkommen til Nyhederne Helt Præcis. I dag har vi fokus på IBC Fredericia, som har fået en ny bygning, og vi vil kigge lidt nærmere på deres faciliteter. Stadig efter et år har de nye elever meget svært ved at vende sig til de nye lokaler. På IBC er der nu udviklet en kronisk sygdom, som har ramt flere. Lukas Kirk udtaler sig om problemet. Før var jeg tit glad og munter. Så fik vi trappen, og nu går vi kraftigt med mærke alle sammen. I dag har vi Simon Buch med, som er kendt som IBC's brunstige tyr. Han vil fortælle lidt om, hvordan han scorer så mange damer. Du har jo gennem de 3 år på IBC scoret et utal af piger. Hvad er den hemmelighed? Jamen altså, jeg har nogle principper, jeg altid har fulgt til dem, når de er unge. Er der græs på plænen, når der spilles? Ja, jo kortere ben, jo langsomt kan de løbe. Og er den for slappet? Ja, kan I stue, kan de roe jo. Nemlig det. Tak for det. Tak for i dag. Det var nyheden sådan tjekker helt præcis. Husk at kigge med efter reklamerne, der har vi lærernes julefrokost.